Er der en af jer piger, der lige kan forklare situationen her? Det er det dig, Shirin? Go ahead. Hvad for noget? Du skal lige forklare situationen. Ja, Anne, kan du ikke lige forklare situationen her? Helt sikkert. Går vi i vores lejlighed, og vores dør er simpelthen lukke åbningsmekanismen er i stykker. Og jeg tror, at de kan save bolden over med en kniv. En smørkniv. Heldigvis er det fredag, vi har ikke noget, der gør rent. De skal da komme fri. Nå, var det det, du ville have skabt på kniven? Det kan vi så lige se her. Der er lige en lille kniv her. What? Yeah. It's up or down? It's down. It's here. It's up or down? It's down. It's down. I go up. Okay. Nå, det er måske for, at de kan sparke den ind. Og til videoens information, så er det Nadia med meget gerne hjemme. Vi har en fødselsdagsfest efter. Ja, mig og har fødselsdag. De står faktisk og venter på min hjælp derhjemme. Men det er fredag i Egypten. Og det er virkelig et land, hvor den der med hunden har spist mine lektier virker. Altså, Ja. Jeg har simpelthen låst inde. Det var ikke virker. Og det er så farvet. Ej, det står jo en bygning med bælger. Det er sådan en bærende konstruktion. Okay, situationen er lige nu, det er lidt svært at se, men at kammen faktisk er ved at gå løs. Og nu knækker det hele.